Så er det bare igen. God aften. Klokken er 7:15. Jeg ligger og ser Netflix. Den er ved 7:15. Der er nået til episode 6. Den her, All of Us Are Dead. Det er sådan en ungdoms-zombie-gyser. Zombie-gyser. Den er sådan set okay, men den er på koreansk, og jeg forstår jo ikke et ord koreansk, så jeg kan kun læse undertekster. Men jeg har rugbrød, og der er sådan noget tunsalat. Men det vil faktisk også passe godt, sådan noget tunsalat. Det vil faktisk også passe godt med sådan noget ristet. Ristet brød der. Men lad mig nu bare holde jer. Du bare tænke mig at spise tunsalat med syltet gurke. Så vi kan også godt riste. Jeg skal noget af det der rigtig gode toastbrød. Min gamle mor var lige forbi kort i dag. Der er sådan en til at hænge med her. Det smager godt på ost. Der er sådan en syltet gurke med, tror jeg. Så lad os lave et land der. Så. Men det er kommet igennem ugen her, så det er fint nok. Jeg betalte jo med en regning af tirsdag. Så vi er ikke engang i en uge inden. Jeg mangler at betale en kæmpe elregning. Det er betalt i starten af næste uge. Jeg ved selvfølgelig godt, når det tror jeg. Jeg gider ikke lige sige helt præcis, når dato og sådan noget. Heller ikke præcis kroner og øre og sådan noget. Jeg siger bare lidt over 2.000, når jeg starter næste uge. Det er bare snart. Jeg er jo så meget åben omkring min økonomi og sådan noget. Det er så godt at gøre hver dag. Jeg får ikke lige at give oplysninger om, hvornår mine regninger bliver trukket og helt præcis beløb og sådan noget, for det giver folk, der godt ved noget en dårligt og chikane. Det giver dem nogle muligheder, hvis de ringer rundt og udgiver sig for mig og sådan noget. Så kender de lige pludselig dato og beløb og sådan noget. Jeg ved skam godt, hvornår ting bliver trukket og det hele. Jeg har et budget jo. Lad os bare lave en masse tunvarer her. Så gælder bare for mig. Gælder bare mig at komme videre. Kom videre til næste uge. Kom videre til næste måned. Men jeg kan ikke blive ved med at leve sådan her. Det skal jeg skam heller ikke. Fordi fordi jeg blev færdig med de der lån på tidspunkt. Så der er ikke noget, der foregår. Der vil fortsætte til evig tid, så er jeg så stoppet. Så har jeg så sagt, at ved du hvad, så må jeg bare leve med gæld resten af mit liv. Så må jeg bare stå som dårlig betaler resten af mit liv. Og så kan jeg møde op i fodret en gang imellem. Det er der også nogen, der må vælge at gøre. Så jeg har en sidste chance nu, hvis jeg ikke skal være gæld i resten af mit liv, det er nu, det er min sidste chance. Det er også derfor, jeg gør det, fordi jeg er 56 år, hvis jeg skal nå at have nogle år, hvor jeg ikke står dårligt betaler og sådan noget, så er det nu. Altså jeg har altså stået som dårlig betaler nærmest 15-20 år jo så. Siden jeg var 18 år, har jeg haft råd med mine penge, så det der med, at jeg har fået Mastercard, der jeg kan få købt ting på kredit og sådan noget, det er lidt nyt. Det er jo ikke så nyt, men det er nyt, at jeg overholder mine betalinger. Nå, den her kan jeg så ikke. Jo, den kan jeg godt lige åbne her. Og der er låst så stort, det er lidt svært at komme ind under. Det er ikke noget nyt, jeg kan få kredit. Men jeg skal bare gøre, som jeg har nu. Altså, jeg kommer ikke til at stå og
mangle mad i slutningen af måneden, så du har været fuld og sådan noget, kom hjem fra byen og har 200 kroner tilbage resten af måneden, jamen så har jeg en Mastercard og sådan noget. Jeg har mulighed for, at jeg kan købe mad på kredit online, der, hvis jeg er syg og sådan noget. Kan jeg købe for 3-4.000 kroner mad online til vand? Sådan nogle ting kan jeg, når jeg står som dårlig betaler. Jeg har fået mit Mastercard og Stockredit. Nu er jeg ikke, drikker lige nu, jeg ryger, så det er sådan frem til, hvor mange penge jeg bruger. Altså 1000 kroner for mig nu, det er jo så nærmest, jeg kan klare mig med lidt billig mad nærmest hele måneden, med lidt cola og billig mad. Det gang jeg drak og røg, jamen der var 1000 kroner, det var sådan dog nok til en weekend, jo. Hvis du skal to gange på sådan en værtshus, have cigaretter og drik og pizza, måske en enkelt taxa og sådan noget. Hvis jeg bliver tyk, og halvdelen af mine tænder er knækket, så jeg skal lige have noget tid til at tyk. Det er også koldt det her. Og de her sygte agurker er kolde. Tommer nærmest og tommer en halv minut og tyk. Nu, sådan en stor bid der. Mange af mine ting er knækket. Man kan meget nemt bruge 5.000 kroner på sådan en weekend. Ikke på noget særligt, man går ned på. Hvad jeg synes, de der fadøl koster så 50-60 kroner som fadøl. Så hvis man drikker 6 store fadøl, det er så overbart til 300 kroner eller sådan noget. Så et par shots. Så en pizza, taxa. Jeg vil ikke lige drikke 6 store fade. Man kan godt drikke 8 mini Tuborg. Så 40 kroner stod. Jeg ved ikke, hvad en øl koster i dag. Må ikke de koster 40 kroner eller sådan. Koster det mellem 30-40 kroner for en øl på et værtshus. Altså bare en mini Korn Tuborg. Koster, de tror, det koster endnu mere på Café Europa eller sådan noget. Koster det nok 50-60 kroner. En stor fadøl koster 70-80 kroner så. Så man kan spare masse penge der væk og drikke i byen. Men på den anden side, det er også meget sjovt, og det er også meget sjovt for mig, inden jeg bliver alt for gammel og går i byen og møder nogle unge mennesker. Unge mennesker mellem 20 og 30 år, som bare er i starten af livet og skal ud og feste og have det sjovt. Ligesom dengang jeg var mellem, 20 og 25. Sådan er det også i dag. Unge mennesker mellem 18 og 30 år, som bare skal ud og hygge sig. Nej, men det der drikkeri, det har med at udvikle sig. Det kan godt være, at man... Jeg forestiller mig, at jeg skulle til København og lige drikke 4-5 små fadøl eller ikke mere. Sådan eller ender det jo sjældent, jo. Og så skal man virkelig... Jamen, så skal man holde sig til sit plan og sige, jamen, jeg drikker kun 5 små fadøl. Jeg drikker kun 5 øl.
på lang aften. Måske en enkelt slot eller to. Og så må man gå over på cola bagefter. Nå, men så når man bruger de der fem øl eller sådan noget, og en enkelt shot, jamen så må man så må man drikke cola forresten, ja. Men det gider man altså ikke, hvis man er i godt fest humør og drukket 5-6 øl. Og man har det sådan fint og sådan noget. Så har man tit lyst til at godt drikke videre. Og så drikker man lige 3-4-5 øl mere. Og så har man det lige pludselig ikke så godt mere. Så man skal stoppe der, hvor man har det godt og så. Altså hvis man drikker 4-5 øl og så et enkelt shot eller to. Eller måske tre, jamen så har man også fået, så har man været drukket, jo. Så.